Kom. Kan vi fortælle historier om alt? Vi kunne for eksempel fortælle et eventyr om et løg. Kom. Svend. Ja? Du står jo og drømmer. Ja. Det var godt. Yep. Hop. Det var godt. Svend, hvad tænker du på? Hvad er der inde i? I hvad? I løget. Men der er der løg. Jamen sådan helt ind i midten. Der er ingenting. Er der ikke sådan en lille ekstra dims? Svend, prøv lige at høre her. Ja. Et løg. Ja. Det er et underjordisk forrådsorgan bestående af et ofte kort stængelstykke. Løgkage, en løgskive med tætstillet, opsvulmet med kødfulde saftige blade, løgskæl. Hvad betyder det? Ja, det betyder, at det er spidst for oven og rundt for neden, og så er det fuld af løg. Se så og kom i hug. Nå jo. Det var godt. Svend. Ja? Ved du hvad? Det her, det går ikke. Du står jo og drømmer. Ja. Og hvis du tror, der er noget inde i et løg, så må du altså gå et andet sted hen og finde ud af det. Hvad mener du? Det kan da godt være, at det er på tide, at du skal ud i den store verden. Lige nu? Ja, for herhjemme her går du da bare for løg på hjernen. Mener du lige præcis nu? Ja. Så smutter jeg. Farvel, far. Svend. Ja? Du vil godt nok afsted. Ja? Så skal du vide, at du kommer til en skov. Og inde i den skov, der bor der en heks. Og hun fanger unge mænd med et reb og binder dem. Ingen, der nogensinde er taget ind i skoven, er kommet ud igen. Så tag lige uden om skoven. Ikke? Jo. Jamen, så smutter jeg, far. Farveler. Svend. Synes du ikke, vi skulle sige ordentligt farvel? Jo. Farvel, bitte Svend. Farvel, far. Ja.
Han lugter af ung mand. Goddag, Svend. Goddag. Hvorfor ved du, jeg hedder Svend? Jeg ved så meget. Nå, jamen, så ved du måske også... Ikke røre. Det kan jeg ikke lide. Nej. Du skulle til byen. Ja. Det er den vej. Det var dejligt, fordi... Ikke røre. Nå, nej, ikke røre. Så smutter jeg. Farveler. Ja, altså. Den vej. Det var da mærkeligt, jeg synes lige. Ikke røre. Nå, nej. Så smutter jeg. Farveler. Det var da mærkeligt. Hey, hvad er der sket? Ikke røre. Men kan jeg ikke gøre et eller andet for dig? Det kan jeg ikke lide. Du skal ikke hjælpe med et Kan du eller godt gå andet. din vej? Nå, jeg bevares. Jeg kan vel også selv finde ud af det, så. Tak for hjælpen. Så smutter jeg. Farveler. Mig smutter man altså ikke sådan fra. Alt hvad du kysser vil blive til sten. Jo, Stop. Hvem er det? det er mig. Er du sikker? Ja, ja. Godt. Stop. Og hvor skal du så hen? Ind i byen. Godt. Stop. Og hvad skal du så ind i byen? Jeg skal noget. Hvad for noget? Ja, noget du ved godt. Nej. Åh, Nej. åh, Nej. åh. Nej. Jo, Nej. jo, Nej. jo, Nej. jo, Nej. jo, Nej. jo. Jeg sværger. Jeg ved ingenting. Nå, jamen så må du godt komme ud. Kom, ja. Hov. Stop. Hvem er det? Jamen, det er da mig. Er du sikker? Ja. Godt. Stop. Hvor skal du hen? Jamen, jeg skal da ind i byen. Godt. Stop. Hvad skal du der? Jeg skal noget. Hvad for noget? Noget, du ved godt. Nej. Jo. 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 Jeg sværger, jeg ved ingenting. Godt. Så må du godt komme ud. Tak skal du have. Stop. Hvem er han? Ja, det er da mig. Hvem mig? Mig fra før. Når det er dig fra før. Ja. Jamen, hej. Hej. Hvad vil du nu? Jeg vil gerne ind i byen. Nå. Jamen, kom indenfor. Tak skal du have. Tak for hjælpen. Selv tak. Svend. Kurt. Hej. Hej. Hav, hav. Hav, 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 hav. Ja, papa.
Godmorgen, min lille kirsebærtærte. Nu har du vel fået nok at spise som en rigtig prinsesse. Ja, papa. Og du glæder dig til i aften. Der har vi nemlig bejlerbal med prinser, levende lys, dans og masser af mad. Ja, papa. Og så skal du vælge dig en prins. Men det er først efter, at vi har spist. Så skal vi se efter, om du skal have prins Joachim von Rosenkohl. Han er gammel, men han er klog. Eller prins Frederik van der Himbergeist. Han er grim, men han er rig. Eller Henri de Bouillon. Han er ganske vist lille og fransk, men han er tyk. Det bliver en herlig aften. Vi kan tage for os af retterne, og du kan forvalte dig en prins. Ja, papa. Og nu skal vi op og sove til frokost. Hvem er det, der banker med sådan en temperatur og vækker byen af sin middagslyr? Din karikatur, filyr, du bliver sendt retur. Voila. Hvem er det, der pister? Det er mig, Svend. Svend, hvad for noget? Ja, det er mig. Er du der prins? Nej, men jeg har fundet dit Ved du hvad, lomme. så må jeg slet ikke tale med dig. Du er prinsesse. Ja. Er du en rigtig prinsesse? Ja da. Er du sikker? Ja, selvfølgelig. Nå, så ved du selvfølgelig også, hvad der er inde i prinsessers lommetørklæde. Ingenting. Er du sikker? Ja. Helt sikker? Ja. Godt, så se her. Hopla! Der er der ingenting. Og hvad så med der? Heller ingenting. Og der? Ingenting. Og ved du så, hvad der sker, hvis du ingenting. smiler og siger, hej, Svend? Ingenting. Prøv. Prøv at smile. Må vi se bisserne? Ja, må vi se bisserne. Hej, Svend. Hopla! Nej, er du det? Det er løg. Er der inde i? Der er løg. Der er sådan rigtig inde i. Der er en prinsesse. En prinsesse? Og det er dig. Mig derinde? Mm. Sig mig, Svend, er du ikke lidt skør? Kan du mere? Ja, kommer du ikke ned til mig? Prinsesse, der er svensk pølseret. Ja, papa. Jeg kommer nu. Når klokken slår 3, så skal jeg ud og luftes. One, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, a rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, a rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, a rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put the glad rags on. Join me, honey. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna Kan jeres plads give prinsessen plads, eller I får et fur, for prinsessen skal gå sin tur.
Prinsessen skal ind. Jo. Jo. Hvad? Doktor? Doktor? Nej. Nej. Lexillas, kolitorum, 5 i hver rum. Insulin, insula æst. Jeg hører, at prinsessen er blevet fuldstændig blæst. Må vi få et... Mæh. Nej, bare et... Undskyld, men er prinsessen her? Nej. Godt, så kan det ikke være forsyge, og det kan ikke være hundegalskab. Men bare roligt. Vi finder noget. Vi finder altid noget. Må vi få en dyb indånding? Ja tak. Deres blodtryk, det fejler ikke noget. Men må vi få en melding? Ja, vi bringer vejrmeldingen. Elkjær spiller til Laudrup. Der skal mere ro, og den skal spille. Laudrup til Sivebæk, til Laudrup, tilbage til Sivebæk. Sivebæk går selv. Han går selv nu, og han skyder, men ved siden af, og stillingen er nu. Skibet skal sejle i. For skibet skal... Ja, for skibet skal... For skibet... For skibet skal... Ja, for skibet skal... For skibet... Au! Hvem er det, der pister? Det er mig. Svend. Svend von hvad for noget? Det er da mig. Er du der prins? Nej, men... Men hvad? Sig mig, hvad foregår der her? Man mister jo fuldstændig appetitten. Og hvordan er det, der ser ud? Og hvordan er det, du ser ud? Render rundt med sådan et stykke tekstil på hovedet. Hov, hov. Sådan. Sådan. Unge mand. Det var i mandags, vi havde karneval. Sig mig engang. Hvad er det for en opførsel? Helt ærligt, hva'? Og her skal vi have bejlerbal i aften.
Og enten skal du have prins Joachim von Rosenkål. For gammel papa. Eller prins Frederik van der Hindberggeist. For grim papa. Henri de Bouillon. For lille og tyk papa. Jamen, siger du nej? Ja, papa. Hvad er det for noget pølsesnak? Nu kommer du i seng. Og det er uden mad. Og det er nu. Kom så. Prinsesse. Unge mand, hun er jo fuldstændig som sten. Hvad har de gjort? Kysset hende? Det skulle de holde op med. Nu skal jeg sige dig et par ting. For det første ødelægger du min appetit. For det andet vælger du byen. Og for det tredje har du lavet prinsessen om til en stenstøtte. Ved du, hvad du skal? Din lille, lede, lange, blancherede gulerod. Nej. Du skal af med bæret, skal du. Vagt! Tag den slubbert og... Det er løgn. Hvor er han, den lede broccoli? Goddag, Svend. Goddag. Kommer du allerede? Ja. Fandt du det, du søgte? Ja, det er blevet fuldstændig... Ikke røre. Nej. Sådan går det altid, Svend. Og du er meget ked af det nu. Ja. Skal jeg hjælpe dig? Kan du det? Det kan du tro, jeg kan. Det lyder dejligt. Jeg kan hjælpe dig af med alle dine sorger. Det lyder sørme godt. Du skal bare stille dig. Der. Knæl, Svend. Der sker jo ingenting. Lille Svend, ikke røre. Nej. Skal jeg hjælpe dig, eller skal jeg ikke hjælpe dig? Du skal selvfølgelig hjælpe mig. Det var godt. Så knæl igen. Lige med et lå det foran mig. Så kom hun ned til mig. Og vi dansede rundt og rundt og rundt. Men lige pludselig blev hun helt forhekset, bare fordi jeg kyssede hende. Sådan. Just for a thrill, you change the sunshine to rain. Just for a thrill, you filled my heart with pain. To me, you were my pride and joy, but to you, I was merely a toy.
a plaything you could toss around at will. Dag, far. Bitte Svend. Du er godt nok vokset, hva'? Velkommen hjem, Svend. Tak skal du have, far. Nå, hvad så?